Hej og velkommen til Pro Fishing Stores tips og tricks. I dag skal vi simpelthen snakke om valg af blink til havørredfiskeriet. Der findes en milliard forskellige blink til kystfiskeri og havørredfiskeriet. Masser af forskellige farver, masser af forskellige former, men man vil altid have et blink, som er ens favoritblink. Og mit favoritblink til havørredfiskeriet, det er simpelthen Blue Fox Mørsilda blinket. Blue Fox Mørsilda blinket findes som denne her i en ensfarvet udgave, hvor ryggen er i en anden farve selvfølgelig. Og så findes den simpelthen i en model med flash på siden, som den her udgave her. Det ligner simpelthen fiskeskilt på siden af blinket. De to modeller findes, eller de to farver findes, og så findes de altså i forskellige vægtklasser og en masse forskellige farvenuancer. Blue Fox Mørsilda er udstyret med ultraskarpe trækroge og super fine springring også. Og nu her, der har jeg simpelthen lavet en fin startpakke som den her, hvor jeg simpelthen har valgt de bedste farver i Mørsilda blinket og i en vægtklasse, hvor ligesom alle kan være med. Standard vægtklasse, som kan bruges til alt slags allround fiskeri efter havørred. Som sagt, alle de fine farver har jeg valgt her, så det er simpelthen bare at prøve startpakken her, selvfølgelig, og prøve nogle af de farver der. Det er noget, der virker, og havørrederne, de elsker dem simpelthen. Og hvem vil ikke stå med en kæmpe stor havørred som denne her, i farven her? Hov, det skulle bækkeret. Væk med den. Det var alt for denne gang, og knæk og bræk.